velkommen til. Mit navn er Rasmus, og i dag skal vi simpelthen klippe et græskar ud. Det er jo snart ved at være Halloween, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. I får lige at se, hvad vi skal bruge til at skære det her græskar ud, så det kommer I til at se lige nu. Til at skære græskar skal vi bruge en kniv, en kartoffelskaller, en ske, en teske og en pizzakniv. Jeg kommer i gang med simpelthen at skære øjet ud. Vi skal først skære hovedet ud. Så vi tager sådan en pizzakniv, det tænker vi bruger nu. Og så skal vi egentlig bare flække hul i den. Shit. Og det gør du bare simpelthen, du laver sådan nogle hakker. Det bliver du egentlig bare ved med. Bare rundt om det her græskar her. Hertil, hvor at vi til at skal hive den her skal, eller hive hovedet ud. Ja, eller vi skal, det her, jeg skal også zigzag, tænk til, altså jeg skal også zigzag. Og nu skal vi have det her hoved op. Jeg har det som om, jeg ikke har gjort det helt rigtigt. Det har jeg heller ikke. Sådan her. Sådan her. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke? Er det her? Hvorfor ved den ikke? Det er sgu lidt af et problem. Det er altid det der problem, når jeg laver Halloween-græskar. Det gider jeg ikke at gøre det, som jeg gider, altså. Sådan. Nu burde den være der. Ja. Okay. Ej, for helvede. Okay, ja. Vi har fået hovedet ud, og der er også noget klam snask indeni. Jeg havde lige glemt, at der var noget i græskarret. Det havde jeg sgu glemt. Jeg troede bare, at det var hul indeni, men det var den så ikke. Så er det her enten, så tager du den her. Det er sådan, jeg ved ikke, hvad det er, men det gør du bare sådan her med. Ej, det er jo klamt det her, jo. Ja, den udhuler du så bare, og så, ja. Jeg skal jo også have en tallerken. Vi tager en stor tallerken til det her fylde. Og så, så klipper jeg lige det her ud, eller så vender jeg tilbage, når jeg har taget alt det her indvolde ud. Grapperne ned i det her lort i 20 år, mand. Og nu er det endelig, der er ikke så meget tilbage. Nu skal vi simpelthen til at skære hul. Og jeg har lavet en lille mund. Ja, I kan ikke se det, men jeg har lavet en lille mund. Sådan, den smiler på en lidt underlig måde. Det er fordi på min Instagram, der har jeg sådan nogle sådan en måde, at på Instagram, der har jeg sådan, at på Snapchat, der er der sådan nogle, hvor man kan få sit hoved ind på en gris eller en ko eller et eller andet. Nu er det så godt nok en hund og en giraf og det der lort, ikke? Og så smiler jeg på det tid på de billeder. Så jeg viser jer lige de billeder, jeg har på Instagram. Dem viser jeg lige nu, og så kan I se, hvad det egentlig skal ligne. Så ja. Så skal vi i gang med at skære. Jeg har min kniv her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle bruge den store kniv til, men nu har jeg bare den her. Så skærer vi øjet ud. Yes. Ja. Fuck. Ej, nu fik jeg kerner på min sok. Nå, lort. Du skærer øjet ud her. Så skulle det meget gerne komme ud. Det gjorde det også. Det ligner sådan et stykke melon. Det ligner sgu lidt honningmelon. Det smider vi over i tallerkenen.
Og du kan også, hvis du vil gøre det lidt pænere, altså, så kan du lige skære det til, ikke? Det gør jeg sgu egentlig lige nu, altså. Ja. Det kan godt være, du får lidt mormorfinger rodet, eller tage det her masse ud fra græskarret. Godt være, du får lidt mormorfinger, men det er det værd, tror jeg. Så skal vi skære det andet øje ud. Nej. For helvede. Jeg kom lige til at skære lidt forkert. Nå, men det ene øje er ude. Og ja. Men jeg kom lige til at skære lidt for langt ned, men jeg tror, vi overlever. Okay, det der øje blev lidt stort i forhold til det andet. En skive melon til. Okay, det her øjne, det ligner godt nok ikke hinanden, altså. Okay, måske lidt, men der er en lille smule forskel, men fuck det, altså. Hvis I kan se det, så står vi faktisk i køkkenet. Det er fordi, vi vil ikke have det der masse i stuen, eller på spisebordet, eller noget andet. Så vi står i køkkenet. Så skærer vi næsen. Sådan. En skive melon til igen. Okay, lige backup her, eller lige, ja, der er en lille næse, ja, det er fint. Nu skal vi til at skralde den her, jeg vil lige bare sige melon, men det her græskar skal vi simpelthen skralde til den der mund der. Så det gør jeg lige, ja, hvor fanden kan den stå henne? Nå, det var, jeg må bare gøre sådan her. Så tager du sådan en kartoffelskralde her, altså. Jeg brugte bare en almindelig kniv, og til at få den der masse ud, der brugte jeg også bare sådan en ske her. Nå. Men for at lave den her mund, så den sådan, så tænderne er gule. Du tager simpelthen sådan en kartoffelskræller. Du kan også bruge en osteskræller. Ah, det ved jeg ikke, om du kan bruge, men ja. Så gør jeg sådan her, så skallen faktisk er sådan lidt hvid i det. Og så skal jeg simpelthen munden til, eller skræller munden til. Så det gør jeg lige. Jeg blev færdig med min mund her. Blev lidt mulig, men det kan jeg ikke. Men det går nok. Det ligner næsten det på billedet, eller nogenlunde. Jeg har lige taget den her hoved af. For helvede. Oh shit, der røg. Ja. Jeg har lige skåret det her fyld, der var på. Ja. Det prøver du simpelthen på. På hovedet, altså. Sådan her. Og nu skal vi egentlig bare sådan skære munden til, altså sådan, så det ligner, at den har tænder. Så det gør jeg nu, ja. Du er færdig. Jeg har skrællet og lige skæret nogle tænder ud. Ser jeg faktisk ret. Det ser sgu ikke så godt ud, men ja, det blev det, det blev. Så skal vi jo lave, altså det er jo sådan ralle y til sådan edition, eller hvad kalder man det? Så vi skal simpelthen have min gamle briller, jeg havde på i starten af min YouTube-kanal. Dem tager vi så ud her. Det, altså, det er det her briller, der også var på profilbilledet. Så det, fuck. Hvad er så grimme briller? Nå, okay. Så tager du simpelthen brillerne ind her. Der. Og så hvis du gerne vil have en cap på, så tager du sgu også bare en cap på. Sådan. Det er sgu ralle y til et dish, eller ralle y til et græskar. Yes, det var simpelthen den så ud. Du kan også tage sådan. Du kan simpelthen også tage fyrfadslys i, hvis du vil. Det skal jeg nok gøre. Jeg tog lige noget lim, fordi at noget af munden, det røg sgu lidt. Nogle af tænderne røg lidt af, så jeg limede dem lige. Jeg tror ikke, det er en særlig god idé, men ja. Super, det var sådan her, ralle y til så ud, eller forløbe, eller det ved jeg sgu ikke, men ja, det var sådan her, den så ud. Tusind tak for det, som er. Hvis I godt kunne tænke jer, eller hvis I godt bare kunne lide den her video, så må I gerne smide et like og en kommentar. Og så må I have det godt, altså. Og hvis I godt også kunne tænke jer at lave et man til det her, så kan I jo
tage et billede af det, og så gå ind på min Instagram. Det, jeg skal nok skrive det i beskrivelsen, hvad Instagram eller sådan, hvad min Instagram-profil hedder. Og så kan jeg bare sende et billede af den her, og så kommer der et like på. Så tak for det, Simon. Jeg håber helt meget, vi ses i næste afsnit. Hej hej.